I ugen op til fastelavn skal udstyret efterses og klargøres til den kommende tøndeslagning. I Dragør, Stormagleby og Ullerup har man bibeholdt den gamle tradition med tøndeslagning til hest. Fastelavnsskikken kom til Amager med hollænderne i 1651. Vi har været inde i det som mandag morgen, ikke? Ja, det kommer. Ja. Så er det blevet fastelavnssøndag. Klokken er 7, og der skal nu bruges et par timer til at klargøre hestene. Klokken 9 rides der mod Dragør. Her samles alle rytterne. I år 28 plus musikvognen. Klokken 9:30 starter man på den store puncherute. Der skal besøges 38 steder, før man klokken 16 skal ride selve tøndeslagningen. Den varme rompunch er en ufravigelig regel. Den fremstilles af 3/4 kop hugget sukker, 2 kopper 60% brun rom, 3 kopper vand. Jeg tror,
Fastelavnsridningen kom først til Dragør i 1965 og er en tro kopi af fastelavnen i Stormagleby og Ullerup med en undtagelse. Her kan kvinder også deltage. Ole Hansen slår næsten lige så hårdt som resten af feltet til sammen. Og nok skal det være skæg og ballade, og lidt tilfældigt, hvem der bliver tøndekonge. Men en gang imellem gør det ikke noget, at retfærdigheden skal fyldes. Det gjorde den så søndag i Dragør, da forrideren med forhammeren dundrede det sidste bræt ned præcis 30 minutter og 1 sekund efter han havde slået ridningens første slag.
jeg vokset op, der har jeg spillet med tær og top. Gået i skole og blev konfirmeret, så det er især, at jeg elsker mit Amagerland, lige så højt og så flot som jeg kan. Du er den skønneste plet på vor jord, det er sikkert deres tro. Amagerland, ved den bølgende strand, ser du her vil jeg leve så længe jeg kan. Hør det flade Amagerland. Oh my God! Ja, hvor er det flot, Ole. Thank you.